Konflikter. Vi møder dem hver dag i vores arbejde. Jeg må ikke være med. Han slog mig. Hun driller. Det var mig, der legede med den først. Dette er alle udsagn, vi hører i løbet af en dag i en børnehave. Men hvordan definerer vi egentlig konflikter? Konflikter kan skabe udvikling og tættere venskaber. Men de kan også udvikle sig destruktivt og føre til fjendskab og skade relationer. Ved konflikter forstås et sammenstød mellem to eller flere parters behov, ønsker eller værdier, hvor resultatet er spændinger og kommunikationsmæssige forstyrrelser mellem det enkelte individ og den gruppe, han eller hun tilhører. Vi vælger hver vores udgangspunkt. Hvordan vi ser på forskellene mellem os er et valg. Konflikter er i sig selv hverken positive eller negative. Det er måden, vi takler konflikten på, der afgør, om den er positiv eller negativ. Konflikter kan sjældent undgås, de skal håndteres. Konflikter er også arbejdspladsens problem, ikke kun konfliktparternes. Der kan med fordel benyttes ekstern hjælp til konflikthåndteringen. Konflikter har altid en fortid og en fremtid. I konflikter gemmer der sig altid frustrerede drømme og håb. Det er derfor vigtigt, at vi hjælper vores børn og unge til at håndtere konflikter og løse dem på den bedste måde, som er muligt. Jeg så godt, du slog Luca. Kan du så sige undskyld? Ikke noget, jamen. Kan du så sige undskyld? Undskyld. Det er okay. I det pædagogen træder ind i dommerrollen, løses konflikten ikke. Børnene får ikke en chance for at fortælle deres opfattelse af konflikten, da det er pædagogen, der ud fra det, hun har set, bestemmer, hvem der er den skyldige. Konflikten har nu en vinder og en taber. Det må man ikke, Luca. Det vil jeg ikke have, man gør. Det vidste jeg altså ikke, man ikke måtte. I det pædagogen træder ind i politirollen, løses konflikten ikke. Barnet får ikke en chance for at fortælle, hvorfor det handlede, som det gjorde. Pædagogen går direkte hen til, hvad man ikke må. Barnet står nu tilbage med skyldfølelse og skam. Jeg vil lege med den nu. Nej, det er min. Jamen, jeg så den. Jeg vil også lege Du rammer hovedet. Det er min. Jeg leger med den først. Jamen, jeg vil også lege Nej, det er min. Kan I ikke se, at jeg bliver ked af det, når I slås sådan om bamsen? Kan jeg virkelig ikke se, at jeg bliver rigtig, rigtig ked af det? Undskyld. I det pædagogen træder ind i offerrollen, fjerner hun alt fokus fra den konflikt, børnene havde. Det handler om hende, og at det, de gør hende ked af det. Dette gør, at børnene føler skyld og skam. Børnene undskylder derfor til hende, selvom det var dem, der havde en konflikt. I vores arbejde som pædagoger er det vigtigt, at vi hele tiden opsøger ny viden. Hvis man står uden viden om, hvordan man håndterer konflikter, kan man let komme til at påtage sig de roller, vi har vist i filmen. Viden hjælper os til at reflektere over vores arbejde og til hele tiden at søge hen imod at blive bedre i vores arbejde. Pædagogen opsøger viden om konflikthåndteringsstrategier og falder over en måde at håndtere konflikter, som hedder mediation. Mediation er en samarbejdsproces om at løse en konflikt, hvor en upartisk tredje person bliver brugt af parterne med henblik på at nå til en gensidig acceptabel ordning af problemerne i konflikten. Første trin. Man kan ikke springe trin over. Rækkefølgen er en forudsætning for et godt resultat. Men man kan godt springe tilbage i processen. Første trin er mediatorens velkomst, hvor en række emner berøres. Hvilken rækkefølge og hvilken måde det sker på. Her stilles regler op for processen, som parterne går med til at følge. Anden trin. Mediatoren har forinden også taget hensyn til, hvem der skal starte. En af parterne kan være mere berørt og har derfor måske behov for at blive hørt først, for at kunne høre den andens historie. Parterne får lov til at fortælle deres opfattelse af situationen uden indblanding, medmindre der er brug for hjælpende spørgsmål til at hjælpe fortællingen på vej. Når hver af parterne har fortalt deres side af historien,
vender mediatoren tilbage til de væsentlige emner, som mediatoren har forstået dem undervejs, for at få dem uddybet og nuanceret. Mediatorens rolle i trin 2 er at hjælpe til, at tingene bliver sagt på en måde, der gør afstanden mellem parterne mindre og gør, at de kan lytte til hinanden. 3. trin. På dette trin er mediatoren meget styrende. Der laves hovedpunkter på det, der skal tages stilling til, men også eventuelle underpunkter, som parterne også skal huske at have med i deres overvejelser. 4. trin. Man kan her eventuelt starte med en brainstorm, hvor parterne kan komme med så mange løsningsforslag som muligt. Dette trin er oftest meget positivt for både mediator og parterne i sagen. Hvor det kan være hårdt at kigge bagud i redegørelsesfasen, handler dette trin om at se fremad, og dette opleves som en lettelse for parterne. Som mediator redegør man reglerne for brainstormingen. Ved at gøre dette inspireres parterne til at tænke fremad. 5. trin. Parterne er nu nået til at skulle forhandle sig frem til en aftale. De skal vurdere de forslag, de er kommet frem til, og undersøge, om det er muligt at blive enige om de elementer, der tilsammen kan udgøre en tilfredsstillende aftale. Mediatoren kan fremlægge forslagene og uddybe dem og give parterne mulighed for at stille spørgsmål. Mediatoren styrer forhandlingen og kan fremstille de positive ting i løsningsforslagene. Trin 6. Parterne bliver enige om en løsning, som er tilfredsstillende for dem begge. Mediatoren redegør for løsningen og sørger for, at begge parter er tilfredse med aftalen. Der kan aftales, at der vil blive tjekket op på, om løsningerne har fungeret. Konflikter er en naturlig del af livet, når mennesker er sammen. Børn kan skændes og være uenige, slås og blive ked af det. Men hvis konflikter ikke løses på en konstruktiv måde, kan de komme til at forstyrre børns lyst til at komme i dagtilbuddet. Konflikter sker, når noget er vigtigt for os, men vi vil noget forskelligt. Det betyder også, at der er meget energi bundet i konflikter. Energi, der ofte ret let kan frigøres og forløses, når vi gør et ærligt forsøg på at finde en løsning, der virker godt for begge parter. Det er en lettelse for alle parter, når en konflikt finder en god fælles løsning, når der er skabt en fælles forståelse og en ny erkendelse af situationen. Når konflikter ikke bliver løst, skabes der kun en midlertidig stillestand. Så snart en ny mindre uoverensstemmelse dukker op, vil konflikten på ny åbne sig som et sår, der ikke vil heles indenfra. Derfor er 2 venner afgørende i en ægte konfliktløsning. Mediationen er kun en måde at håndtere konflikter på. Der findes mange muligheder, der kan tages i brug. Det vigtigste er, at vores udgangspunkt er, at vi hjælper vores børn og unge til at håndtere konflikter, så de selv på sigt kan blive gode konfliktløsere i deres eget liv. Du kan ikke bare slå dig bare lige ud af det. Ej, hvad er det næste? Nej.